det en bamse, eller er det en hund? De skal trykprøves. Jeg havde to gule flasker, dem vil de ikke fylde dernede. Vil de ikke da? De er for gamle. Hvad gjorde du så? 0 flasker. Kom her ved... Der må lyde skrine snakke, og hvor hører helt i tak. Campingvognen er vor bedste, der hos os kan alting ske. Vi presser godt mod bedste, og en morgenskil. Og meget gerne byde jer alle sammen velkommen. Og vi kan ikke rigtig gøre noget ved det med vejret, så vi kan lige så godt sige, at det er jo flot. Ja, men det kommer det. Det har de skulle love hele ugen. Men jeg sagde jo det meste af det i går deroppe angående spisning og så videre. Og hvad? Der var nogen, der ikke var der. Ja, det var... men det jeg sagde om det i går, det var med spisningen. At vi har det der kartoffelsalat, og I selv kommer med kødet og med svæt. Det var sådan set det eneste nye her. Og så har vi den her byvandring kl. 10:30. Og der mødes vi heroppe ved indgangen. Det kan vi jo godt, hvis det er, ikke? Og vi sidder deroppe og nyde solskinnet, for det kommer jo i eftermiddag. Ja, det gør det. Men vi tager det ligesom... En pg ligger også for os. Så skal jeg love den. Så sagde jeg, kan du ikke vente til på mandag, så kan du også vaske min. Det var da smart. Nej, der var hans vaske. Sagde han. Jeg lover også lige. Det er muligt, at der er lige så kønne steder i verden, men der er ingen kønnere end mig. Og nu vil jeg så se, om det er rigtigt. Vi går herfra om øjeblik. Her er han med tog. De to vigtigste steder for dem, der interesserer sig for kajaksport. Og det er altså en af tingene her. Her langs med søen er der jo så en sti, som I kan se, og det vi står her, det er den. Og en af de ting, som hun var interesseret i, det var at knuse adelsmændenes, stormændenes magt. Og herude på den anden side af Maribo, der lå der en herremand, og der havde bygget sig sådan en fæstningsanlæg, der hed Grimstrup. Og dette Grimstrup havde hun meget i kikkerten, fordi hvis hun kunne få knust ham og mange andre, så kunne hun sørge for at bevare magten. Vi er tilbage i begyndelsen af 1400. Men så sker jo det, at Margrethe selv dør, så hun når aldrig at se resultatet af det. Men i 1412, 1416 bliver det så bekræftet af hendes efterfølger Erik af Pommern, at der her skulle oprettes et kloster, og det skulle hedde Marias Bosted. Marias Bosted. Der er gang lidt op på torvet. Ja, det er sådan noget, meget smukt, også med sine takker og udsmykning, som jo er helt efter. Det var sådan, at i Birgittinerordenen var der helt klare regler for, hvordan kirken skulle se ud, og ikke mindst østgavlen, det var meget detaljeret beskrevet, og hvis man kom op til Marstena, næsten som den var bygget oprindeligt der i 1400-tallet, og vi har så været lykkelige over, at ikke er bygget for den. Og mange af de bygninger her er gamle, og nogle af dem er nye, og der laves bare en stor restaurering. Kan vi kalde det? Jo, det kalder man en restaurering i byfornyelse i 1980'erne, og man fik ordnet alle de gamle huse og bygget nye ind imellem de gamle, så det er så man kan holde fast. En lille bageri.
Hvad laver du, Flemming? Vi tager med hendes spejl. Hvor har du gjort det? Store parkeringsplads bagved og store tommerhænd her foran. Det var der bestemte, hvor store det skulle være. Klosterområdet, marker. Det er nok et nyt hus. Hvad skal man sige, små håndværkere, folk der arbejde, og dem der var købmændene, der slæbte fra købmændene, og de boede så her i bagtorvsområdet, og havde, som de tydeligt set, deres bolig op på de her sider, måske deres små værksteder her, og alt, hvad der var. De sidste dele af klostergodset, det blev overdraget til Sorø Akademi. Det øvrigt med alle arkiverne, som desværre gik tabt, altså det brændte op på Sorø Akademi. Der er så mange ting, man ikke ved så meget om, fordi hele klosterets arkiv brændte, efter det var kommet til Sorø. Det var helt tilbage fra middelalderen. Og så begyndte man i 1846 at bygge det her meget smukke bygning med meget. Man gjorde faktisk noget, hvad det byggede sådan et græsk trekant op over her, og byens første sygehus her fra 1846, kan man se, så var. Og det var meget smart bygget her, for det var byens læger, der passede det. Og så havde man så ansat nogle folk, der til både skulle sørge for mad og pleje og rengøring og så videre til sygehuset. Og der ansatte man byens barber, for han mente, at han var han kunne sådan nogle passe. Han kendte lidt til renlighed at gøre. Så det var en barber, der blev sat til at passe sygehuset, så kom lægerne. Hvorfor kunne vi arbejde, når han kunne stå der? Det er ikke så vigtigt. Ja. Det her er jo så den store kirke, som Birgitta havde designet og bestemt, hvordan den skulle se ud. Det skulle være en stor kirkerum med skibe, der var næsten lige så store som hovedskib. Tilhører hendes højforne nåede grevinde Leonora Christina, hvor helst trænde af hendes sønner er nedsatte, og selv hviler hun her siden den 6. april 1698, da hun havde levet i 76 år 8 måneder ude i verden og prøvet at få skaffet de her penge, som han havde lånt ud til alle andre. Blandt andet til den lille konge. Han var smart nok til at arrestere hende i stedet for at sætte hende på. Se, det er alle dem, der kommer ind. Det kan lukke. Så må jeg så sidde og trække det grøn efter vand, og så har jeg sikkert talt efter, om det bruger rigtigt på mønstret. Ja, det er sådan noget. Er det det der, de kalder pork? Det har jeg ikke. Jeg har en kop. Det er dejligt, vi er Jeg ved ikke, hvis det er vores. Jeg er lige ved. Det er vores alle sammen. Jeg er lige ved. Ja, undtagen kylling, det er Peters. Ja, det var godt. Ved du hvad, det der er en kylling. Det er solgt det sidste. Så må vi over næste år igen. Og have de penge. Nå, vi har det godt. Mangler du noget, Arne? Jeg vil bare fylde op. Så helvede. Der bliver jeg godt nok bange. Og man har også købt 30 kilo. Der er mudder, så det har været købt. Der er godt tørt herovre. Tørt og tørt. Nu skal fræge tages med. Vi har hygget i næstakke. Runde kom så let på med. Og på hjem
fordi vi havde styr på tropperne, men vi var jo sagde til Bodil, at de var godt opdraget. Men tusind tak, fordi I har været med til trods vejret. Unge mand, du må også have sådan en håndværker, eller hvad? Ja, nu går jeg. Vi skal have. Kan du så og så når man skal lille håndværker, elektrik og... Nå.